Jeg sidder til NBF, og jeg sidder med Team Dignitas, som lige har vundet Counter-Strike-turneringen over SK. I noget, må man sige, tæt kamp. Hvordan oplevede I den kamp, hvis jeg lige starter herovre? Jamen, altså, vi oplevede, at første map, alle tre maps blev sådan set tætte. Det vil sige sådan, at to første maps var mere os, der var dårlige, følte jeg og vi. Det var det, for at være ærlig. Vi spillede ikke op til vores normale niveau. Vi formåede alligevel at vinde begge maps, så det var meget vigtigt, og det er også en klasse for sig selv, kan man sige. Tredje map blev utroligt tæt, og det var egentlig dem, der havde tæten hele mappet, og de spillede virkelig godt. På en eller anden måde formåede vi at lave et comeback og vinde serien 3-0. Så det var super fedt, men overall var ja, det var en super tæt kamp, og klart mere tæt, end vi egentlig havde regnet med. Ja. Nu sidder I jo, nu det her det er et dansk lag, men det er jo ikke et kæmpe lag, som er bag vant til sådan noget premierpullen, og det er sådan lidt mere hyggeligt. Hvordan er det at være hjemme i Danmark til sådan nogle lag her, eller hvordan, hvad er fedest? Ja. Det er sådan meget anderledes at komme væk sådan i det dansk nu. Det er meget lang tid siden, vi sidst har været til et dansk event, kan man sige. Ja. Det er meget sjovt at møde fans og sådan noget, og skrive nogle autografer og så videre. Men overall så er det meget fedt, ja. Har der været mange op og sige hej og sådan, hey, kender I, eller ja, hvordan? Ja, det har der. Det har også været super fedt at møde dem alle sammen. Ja. How is it like being on a Danish team when you're from Sweden? How do you communicate? Is it all in English or how is Not it? Not at all today. No, it's usually pretty good, but today wasn't so good. Okay. I like it, but today was one of our worst days, I think, yeah. Together. But it's nice that we won. That's all that matters in the end. Yeah, cool. Yeah. How long have you been like playing together as a team? 3.5 weeks. And a half. They have played together for, I don't know, 10 years. Yeah. I've played with them 3.5 weeks. Jeg tænkte på sådan, nu har jeg er 27, jeg har spillet Counter-Strike 1.6 og 1.3 og bunnyjumpet og alt det der dengang. Og så har jeg i lang periode ikke spillet Counter-Strike, og nu ser CSGO bare gået helt amok igen. Altså, hvad er der egentlig sket? Kan du, ja. Altså, jeg tror den største grund til, at CSGO har vokset så meget, det er på grund af, at de lavede et matchmaking-system, hvor alle, der spillede, kunne få rang, og det så ja. Går folk automatisk op i rangs. Og de sender det videre, videre, videre. Og så tror jeg også bare, at de store turneringer, og at folk de kan se op til deres idoler til de store turneringer, det har gjort en del. Så det, jeg tror, det er de to ting kombineret. Så det der rangsystem, der har gjort det måske nemmere at tage overgangen fra almindelige spillere til competitive? Ja. Ja. Det tror jeg. Hvornår fandt du ud af, for eksempel, hvornår du skulle være competitive? Nå, det er lang tid siden, vil jeg sige. Ja. Ja, 6 år siden eller et eller andet, men det var bare, der begyndte man at spille til sådan nogle lanes her og hyggede sig egentlig bare med sine kammerater, og så fandt man ud af, at man egentlig godt kunne, man kunne konkurrere mod de bedste, og så prøvede man bare at blive bedre og bedre, så den vej. Hvordan går det? Jeg har hørt noget med, at du lige har droppet ud af gymnasiet, sådan Ja, det er rigtigt. Jeg har lige taget et års pause på gymnasiet. Er du den yngste på holdet så? Ja, jeg er 17. De andre, de er lidt ældre. Hvordan er det? Det er en hel flok af storebrødre, eller hvad? Som det er lige, det, som der være disser lillebror der. Nogle gange, som man bliver drillet lidt ekstra, men det hører med til det. Altid. Fedt. Har I mødt hinanden tit og ofte sådan offline, eller hvor tit har I mødtes før? Nu har vi jo sådan også 4, ja. Bortset fra svenskerne. Vi har været et hold i et par måneder nu, jeg tror 4-5 måneder. Og i gennemsnit har vi været 7 måneder. Ja. Og i gennemsnit så er vi til lagen. Et lagen om måneden. Så vi mødes sådan, ja, en gang om måneden cirka. Og så normalt er vi afsted en weekend, og nogle gange er det helt op til en uge. Hvad hedder det? Hvad er jeres næste store event, I skal til? Jeg ved ikke, hvem der vil tage den. Skal vi tage den tilbage til starten igen? Jamen det næste store, det er major. Der kører sådan et system i CSGO med, at der er nogle majors i løbet af året. Gerne 3 eller 4 om året. Og den næste major er Dreamhack Cluj, tror jeg den hedder, i Rumænien. Og den kvalificerede vi til for, jeg tror det er 2-3 uger siden. Ja. Så os og TSM, som de to det eneste danske hold, skal afsted og repræsentere Danmark i hvad der er verdens største counter-turnering. Ja. Nu prøver jeg lige at være lidt nørdet, fordi så teknisk er jeg heller ikke. Men jeg ved, at Team Solomid, de har, hvad hedder, Visus Pro, som kæmpe douchebags mod vejen. Har I nogle hold, I virkelig gode mod, og nogle hold, som bare er det værste i verden? Sjovt, du siger det, fordi vi kan godt lide Virtus Pro for en eksempel. Vi kan godt lide at spille mod dem. Jeg tror aldrig, vi har aldrig nogensinde tabt til dem. Hverken online eller på lagen.
vi vinder som regel, når vi spiller mod dem, selvom de overall er et bedre hold end os, og præsterer bedre mod andre tophold end os. Så hver gang vi møder dem head to head, så vi på en eller anden måde, står vi godt til dem. Samme gælder Titan, også et hold, et fransk hold, de fleste kender. Også plejer vi at vinde over. Altså, der er mange af de der tophold, der egentlig sådan, er rangeret højere end os, men vi egentlig har et godt kram på. Vores problem har tit været, at vi taber til hold, der er dårligere end os selv. Vi så det også lidt i dag. Altså, vi kunne sagtens handle op og tabe på maps eller to til SK. Uden at være respektløs, så er vi et klart bedre hold end SK, og skal vinde 3-0 hver eneste gang, vi møder dem. Sådan er det. Så vi har lidt problemer med hold, der er dårligere end os selv, og gode med hold, der egentlig er bedre end os selv. Ja. Så det er sådan lidt det, vi ligger og arbejder med lige nu. Okay. Hvordan sætter jeg ned og forbereder jer til de her kampe? Er det at gå i total arbejdsmode, sætte jer sammen og så bare træne et vist hold, eller hvordan fungerer det, når I skal forberede jer på en match? Ja, vi bruger stort set hver aften 4-5 gange om ugen på at spille fra alt fra 6 til 23 cirka. Vi sidder bare og spiller kampe mod andre rigtig gode hold og får trænet både vores taktikker og så videre. Det er bare sådan, vi forbereder os egentlig. Okay, fedt. So, I think I'm going to like congratulate all of you on winning today, and I'm really hoping, jeg håber, I får det godt, og jeg håber, I klarer det rigtig, rigtig fedt. Jeg bliver nødt til at følge mere med og se jeres kampe fremover. Det var vildt spændende her til sidst. Vi har sad nede bagved og været over på skrige, for det, hvad fanden, hvad var det, der skete der? Så det er tusind tak, fordi I vil snakke med jer, eller omvendt. Tusind tak, fordi I vil snakke med mig. Og så må I have en rigtig god aften. Tusind tak, drenger. Tusind tak. Abonner på vores kanal og hjælp os meget gerne ved at dele vores videoer med dine venner.